Velkommen til video nummer 5 om reaktionskinetik på kemi B-niveau. Den her video den skal handle om katalysatorer og inhibitorer, og nogle af de forskellige faconer, de kommer i, og nogle af de egenskaber, der ligesom følger med de forskellige faconer. Og først skal vi lige have styr på hovedbegreberne. En katalysator er et stof, der uden at blive brugt, kan øge hastigheden af en kemisk reaktion, og en inhibitor det er en, der kan det modsatte, altså sænke hastigheden af en reaktion. Og en reaktion, man kunne kigge på, det kunne være spaltning af hydrogenperoxid til vand og dioxygen. Den foregår sådan her. Den kan foregå uden katalysator og inhibitor, men man kan også tilsætte nogle stoffer, så den foregår hurtigere eller langsommere. De kan først og fremmest være homogene eller heterogene med hensyn til de reaktanter, man har. Altså de kan være af den samme fase eller af forskellige fase. Så eksempler kunne fx være N-phenyletanamid, som er denne her. Det er en homogen inhibitor, fordi den sænker hastigheden. Den er homogen, fordi den er opløst i vand, ligesom hydrogenperoxiden. Det kunne også være jodid, som er en homogen katalysator, så den øger altså reaktionshastigheden. Og det kunne være mangan 4-oxid, som er en heterogen katalysator. Derudover så findes der også enzymer, som kan virke som katalysatorer, og der findes også inhibitor til dem, som er særlig vigtige sådan i biokemisk forstand. Så det kommer vi også til at se på i videoen her. Og hvis man ikke allerede har set videoen om proteiner, så kan jeg anbefale, at man måske lige smutter hen og kigger på den først. Når man har de her stoffer, så er det selvfølgelig vigtigt at vide, at bare når man kigger på dem, så kan man ikke på forhånd vide, om noget er en katalysator eller en inhibitor. Så det her, det var altså noget, jeg vidste i forvejen, ikke noget, man bare lige kan se. Godt nok, lad os starte med at kigge på katalysatorerne og de egenskaber, de har. Så først og fremmest, så var det en væsentlig pointe, at katalysatorer, de ikke bliver brugt, når de øger hastigheden i en eller anden kemisk reaktion. Og det betyder altså også, at den mekanisme, som reaktionen foregår i, det må være en ny en, når man introducerer en katalysator. Så hvis vi nu prøver at kigge på reaktionen her, hvor vi har dinitrogen monoxid, der bliver til dinitrogen og dioxygen, så kan man opskrive en reaktionsmekanisme for den, uden der er en katalysator til stede. Den foregår altså ved, at sådan to dinitrogen monoxid molekyler, de sådan støder ind i hinanden, den ene med lidt højere fart end den anden, som man både kan se på stjernen og pilen her, og så bliver de til dinitrogen, et oxygenradikal og dinitrogen monoxid, der ligesom bare bliver liggende tilbage. I trin 2, der går det her oxygenradikal ind og reagerer med dinitrogen monoxid, og så bliver det til dinitrogen og dioxygen. Og lægger man det sammen, som vi har gjort før med reaktionsmekanismen, så skulle det meget gerne give nettoreaktionen heroppe. Det er helt fair and square. Når vi så introducerer en katalysator, det kunne eksempelvis være platin som fast, så får man en ny mekanisme, der foregår den her gang i 3 trin, to af dem foregår i 2 omgange. Og den foregår så på denne måde, at dinitrogen først ligesom går ind og reagerer med det her platin og sætter sig fast på det, sådan på overfladen af det. Så på overflademolekylet her, så vil det ligesom gå i stykker og blive til dinitrogen, og så oxygenradikaler stadigvæk sidder fast på pladen. Og så kan sådan to af de her oxygenradikaler på pladen, de kan ligesom gå sammen og så lave dioxygen. Og lægger man dem her sammen, ligesom herover, så burde man igen kunne få reaktionsmekanismens nettoreaktion heroppe. Det, der er værd at bemærke her, det er selvfølgelig, de to mekanismer er forskellige, men de giver jo det samme nettoreaktion, så det er helt fair and square. Hvad der også er værd at bemærke, er, at når man bruger en katalysator, så vil den altid optræde sådan første gang som en reaktant i ens reaktionsmekanisme. Så det betyder med andre ord, at der er behov for, at den ligesom er der, før man sådan producerer den og smider den væk igen. Men det skal selvfølgelig også gælde, at den både bliver brugt og produceret i lige stort omfang, sådan så når man er færdig med reaktionen, så er den sådan set stadigvæk tilbage. Modsat for eksempel sådan noget som oxygenradikalet herover, som bare er et mellemprodukt, som man ikke bruger til at starte med, men som bliver produceret undervejs og også bliver brugt undervejs igen. Så hvis vi fortsætter med at kigge på samme reaktion, men nu bare kigger på energiprofilen, så må den selvfølgelig også ændres, når reaktionsmekanismen gør det. Så energiprofilen for reaktionen kunne se sådan her ud uden katalysator. Der er jo 2 elementarreaktioner i den, så der vil være 2 peaks med 2 transition states i den. Reaktionen med katalysator var jo med 3 trin, så der må ligesom være 3 peaks i den, så den kunne se ud på denne måde. Når vi har tegnet det her ind, så kan vi også tegne aktiveringsenergien for hver af de her elementarreaktioner ind. Så de vil jo være
man kan sige, højden på hver top hen til sådan bakkedalen, der kommer før den. Og når vi kigger på dem, så kan vi sammenligne de to aktiveringsenergier i hver reaktion, der har den største værdi. For det må jo ligesom være dem, der er flaskehalsen på reaktionen. Dem, der ligesom afgør, at nu går det langsomt eller hurtigt med reaktionen her, fordi det er svært eller nemt at komme over den energibakke. Så tager vi ligesom de to ud, så kan vi også ret nok se, at ja, den største aktiveringsenergi for reaktionen her med katalysator, den er altså væsentligt mindre end den, hvor der ikke er katalysator i. Så det må altså gå hurtigere, fordi det er nemmere at komme over disse små bakker, som har lavere aktiveringsenergi. Det er også værd at bemærke, når vi kigger på energiprofilen her, at det skal selvfølgelig stadigvæk gælde, at vi skal starte og slutte samme sted, fordi det var jo de samme reaktanter og de samme produkter, vi ligesom havde i vores reaktion. Det var den samme reaktion sådan set, bare med forskellige reaktionsveje. Godt, lad os da prøve at kigge på inhibitorerne, fordi de skal jo så bare fungere på den måde, at de skal sænke hastigheden. Så de må på en eller anden måde øge aktiveringsenergien, og det kan de bare gøre ved at gå ind i den reaktionsmekanisme, der ligesom allerede findes for reaktionen, og så blokere et eller andet trin. Fordi så skal reaktionen jo ligesom finde på en ny vej, og den nye vej, den vil selvfølgelig have en højere aktiveringsenergi, fordi hvis den havde en lavere, så havde den jo bare brugt den i forvejen. Så det er sådan 101 i inhibitor. Men der er lidt flere ting at snakke om, hvis man undersøger de enzymkatalyserede, og det gør vi ret ofte i kemi og særligt biokemi, så dem bruger vi altså lige lidt tid på. Og en enzymkatalyseret reaktion beskrives meget ofte på denne måde, nemlig at man tager et substrat, som man kalder det typisk, det er altså bare en reaktant, og et enzym, som skal katalysere reaktionen, de finder sammen, passer pænt ind i hinanden, så lukker enzymet og substratet sig om hinanden, binder sig, sådan at de ligesom kan få spaltet substratet til nogle produkter. Det er sådan, det foregår. Det en inhibitor kan gøre, det er, at den kan først og fremmest være kompetitiv med inhibitoren. Og det betyder grundlæggende, at inhibitoren på en eller anden måde ligner substratet så meget, at den kan passe ind det samme sted i enzymet, og så sidder den måske i virkeligheden bare fast der. Og hvis den gør det, ja, så kan substratet ikke komme ind, så de konkurrerer ligesom med hinanden, hvis det er et kompetitivt inhibitor, man har med at gøre. Man kan også have noget, der er ikke kompetitivt. Og det går dybest set bare det, at det binder sig så også til enzymet, men et andet sted end det her aktive size, hvor der skulle have siddet substrat. Men når man binder sig til et enzym, som jo bare er et protein, så ændrer det jo ret ofte sådan strukturen i hele proteinet. Så det, at man gør det, kan godt være, at det lukker ligesom, muligheden for, at substratet kan gå ind og sætte sig det aktive sted, det skal være. Og hvis det er tilfældet, jamen, så har man en inhibitor, som er ikke kompetitiv, fordi den konkurrerer ikke om at sidde fast på den samme plads som substratet. Så det var den første egenskab, vi kunne se på med inhibitor, altså hvorhen de binder sig på enzymet. Men det kan også være interessant at se på, hvor stærkt de binder sig til enzymet. Fordi hvis de binder sig meget stærkt, altså laver deciderede kovalente bindinger, eller måske ovenikøbet reagerer med enzymet, så har enzymet jo ligesom fået en påvirkning af inhibitoren, som den aldrig slipper af med igen. Så på sin vis kan man sige, at enzymet er gået permanent i stykker. Det kalder man også, at inhibitoren er irreversibel, altså at det ikke kan omgøres, det den har gjort. Et eksempel på det, det kan være acetylsalicyl, som vi kender fra kodimagnyler, som er så smertestillende, og de går ind og påvirker enzymet COX, som ligesom er noget af det, der starter vores sådan, smerteproces. Og det foregår irreversibelt. Og det foregår i virkeligheden med, at det her enzym COX, det har sådan en serinenhed på sig et meget bestemt sted. Og der kan acetylsalicylsyren i virkeligheden så dumpe ind, og så kan den lave sådan et lille swap, hvor den ligesom bytter sin estergruppe med hydronen herover fra serinen. Og så bytter man rundt på dem. Og så er enzymet jo altså COX nu blevet påvirket for evigt af acetylsalicylsyren, og resten her, som bare er salicylsyre, den er jo så ligesom færdig med at virke. Og går man ind og kigger på sådan, hvordan det ser ud i proteindatabanken, så kan man se her en serinenhed, der ligesom sidder på sådan en fin alfa-helix, så det er før den har reageret, og så kan der komme den her acetylsalicylsyre, og så ligesom sætte den her estergruppe på, så det her det er ligesom, når den er færdig, og så har vi ligesom salicylsyre resten, der er her, og den kan jo i virkeligheden bare skride, fordi nu er jobbet jo gjort. Så det her COX-enzym, det vil altså være i stykker for altid. Man kan jo så heldigvis
gendanne sådan nogen, så det er ikke nok at spise én kodimagnyl hele sit liv. Så det er altså irreversible processer for en hivtør. Hvis nu de i stedet for bliver bundet svagt til enzymet, det kunne være med intermolekylære bindinger som hydrogenbindinger, så siger vi, at processen i stedet for er reversibel, altså den godt kan gå af på en eller anden måde. Og et eksempel på det, det er enzymet succinat dehydrogenase, som tager det her molekyle succinat, som vi i kemi måske oftere vil kalde butan dioat, som altså er sådan en dikarboxylsyre på sin baseform, og det indgår i citronsyrecyklussen, så der skal den ligesom, det er ret vigtigt, det er den her. Det kan man inhibere ved at tage en helt almindelig anden sådan dikarboxylsyre, som har mistet sine hydroner, fordi den kan gå ind og lave mange af de samme hydrogenbindinger. Så for eksempel den her oxalazoacetat eller 2-oxobutan-dioat, den kan gå ind og binde præcis de samme steder, sådan hydrogenbindingsmæssigt, fordi den har alle de samme oxygener, har præcis den samme form, og den kan faktisk lave et par hydrogenbindinger mere, fordi den har et oxygen mere. Så hvis man går ind og kigger på den, så har vi her ligesom oxaloacetaten, der sidder her, og som man kan se, binder rigtig mange fine hydrogenbindinger, og altså også de her to ekstra, som succinaten ikke kan lave. Men den kan hoppe af, fordi det her jo bare er hydrogenbindinger, så det vil sige, at de her to stoffer, hvis de vil være i samme blanding, så vil de i virkeligheden konkurrere med hinanden. Så det her, det vil også være et eksempel på en kompetitiv inhibitor. Og det var, hvad jeg havde at fortælle om i den her video. Følg med i den næste, hvor vi tager hul på A-niveauet i reaktionskinetik. Det vil der komme mere om her, og man kan gå også ind på hjemmesiden og se alle de noter og quizzer, der ligesom ligger der.